af min mor uden hendes tørklæde. En kvinde med grå hår mellem de sort. En kvinde med kusse, der er død. Som potteplante og præstens kat. En kvinde født i flygtningelejr, der bliver smuk og ung, men gammel nok til at gifte med en mand. Der viser en tilfældig Danmarkland og en hud på hendes hoved. Med tørklæde på hendes hoved. Hun er bare muslim, og nu hun er en enlig tørklæde i betonblok med fem chakalbørn født på 5 år uden en kejsersnit. For dem de kunne ikke snitte den halal. Jo, hun er skilt på dansk, men på islamisk. Hun skal stadig adlyde far til børn, selvom far til børn har lavet gift på dansk og på muslims igen. Og lavet far til flere børn og lavet gift på dansk og på muslims igen. For at bedrage socialt og på islamisk stadig bestemme mig. Jeg siger til en perker, hvad er det du siger dig om din gud med skunklugt på din mund? Dig du er muslim, dig du ved ikke om du vil have halal eller haram. Dig du ved du vil have haram, men dig du lader som om du vil have halal. Dig du vil ikke have svinekød, må Allah belønne dig for dine madvaner. Dig du vil have fredagsbøn til den næste fredagsbøn. Dig du vil have ramadan til den næste ramadan. Og imellem fredagsbønnerne og ramadanerne, dig du vil have kniv i lommen. Dig du vil gå ind i folk og spørge om de har en problem, selvom den eneste problem den er dig. Dig du vil have dansk fisse til du vil have min søster. Dig med din ene smagsløg, du nyder zamzam med din anden, du nyder sprut. Dig du vil have hash og kriminalitet og kontanthjælp. Dig du vil have fredagsbøn til den næste fredagsbøn. Dig du vil have ramadan til den næste ramadan. Men dig du kan ikke finde ud af at faste. Dig du kan kun finde ud af fest. Dig du kan ikke finde ud af koran. Dig du kan kun finde ud af at knæle. Dig du orker ikke praktisere, men dig du er ivrig efter at prædike. Dig du er muslim. Dig du er enten troende tyv eller overtroisk tyv. Så hvorfor vantro tyv er en fatwa? Dig du venter på Allahs frelse falder ned på din hoved. Men dig du kan ikke selv gå frelsen i møde. Dig din bedste far han havde en oliventræ. Og mig min bedste far han havde en oliventræ. Men så din bedste far fandt en flygtningelejr. Og så min bedste far fandt en flygtningelejr. Så din far blev født i flygtningelejr. Og så min far blev født i flygtningelejr. Så din far flygter fra flygtningelejr. Og så min far flygter fra flygtningelejr. Og så vores fædre de forvandler danske blokke til flygtningelejr. De henter vores bedste forældre, vores onkler og tanter. Og alle sammen de får kontanthjælp. De henter deres kusiner og deres fætre. Og så de går i gang med deres indavl, indoktrinering, indpasning, inshallah. Og dig du bliver en æsel, en ægte vaske æsel. Dig du bliver hiphop og kriminel og muslim. Dig du taler en gebrokken